Jeg har ingen strøm i lejligheden. Har du ingen strøm i din lejlighed, kan det skyldes strømafbrydelse i lokalområdet. Start derfor med at tjekke, om der er lys i opgangen. Er der lys i opgangen, er problemet formentlig i din lejlighed. Start med at kontrollere, om HPFI-relæet er koblet ud. Hvis ja, skal du koble det til igen. Slå det fra igen, skal du kontrollere, om der er en sikring, der er sprunget, og skift om nødvendigt den defekte sikring. En defekt sikring mangler den farvede prik for enden. Til venstre i billedet ses en defekt sikring. Sikringer springer typisk ved tilslutning af defekte elapparater. Ved fejlfælding start med at tage alle elapparater ud af stikkontakterne. Slå HPFI-relæet til og tilslut så elapparaterne igen en af gangen. Slå HPFI-relæet fra igen, tag sidst tilsluttet elapparat ud af stikkontakten, og apparatet må anses at være defekt. Når alt dette er forsøgt, og HPFI-relæet fortsat slår fra, kontakt ejendomskontoret.